Jeg hedder Anna Christensen, og jeg er formand i SPOR, Landsforening for Voksne med Senfølger og Seksuelle Overgreb. Vi er en meget stor gruppe mennesker, der hverken syge eller raske. Vi er traumatiseret, og vi passer rigtig dårligt ind i psykiatrien, selvom det er psykiatrien, der skal tage vare. Ifølge LAB har ca. 70-80% af kvinderne i psykiatrien, der er indlagt i psykiatrien, været udsat for seksuelle overgreb i barndommen og er traumatiseret heraf. Så hvordan kan det være, at psykiatrien ikke har decideret traumabehandling? Og så kan det jo undre, at når så mange brugere i psykiatrien har senfølger af seksuelle overgreb, hvorfor kan SPOR, der er en landsforening for voksne med senfølger af seksuelle overgreb i barndommen, så ikke blive optaget i det sociale netværk med den begrundelse, at SPORs arbejde ligger uden for netværkets naturlige arbejdsfelt? Det giver ikke rigtig nogen mening. Jeg vil gerne sige, at da den diskussion var i netværk, det vil jeg gerne så ved. Jeg var min forening LAB, ønskede, at SPOR skulle optages i netværket, men vi var i mindretal. Det vil jeg gerne sige højt her. Og det, du refererer til, det er nogle internationale metaanalyser og undersøgelser, der viser, at mellem 50-70% af dem, der bliver psykotiske, bliver ramt af skizofreni, har været udsat for overgreb under opvæksten eller senere i livet. Jeg mener, det er et tabuiseret område. Det er rigtigt. De pårørende er en del af løsningen, men de er også nogle gange en del af problemet. Det tør vi godt sige højt, og det er der andre, der ikke vil sige højt. Men altså, der er jo nogle divergerende opfattelser. Selvfølgelig skal I have en fair og ordentlig behandling. Om det er psykiatrien, der er det rigtige for jer, jeg ved det ikke, fordi mange har jo sagt, at hvis man kommer ind i psykiatrien nogle gange og gør rede for de overgreb, man har været udsat for, så bliver det afvist som løgnagtige historier, så får man en alvorlig diagnose på ryggen. Jeg synes, det er noget, der virkelig skal tages fat i, og vi må væk fra de tabuer der, om at man ikke kan sige det højt. På den anden side skal vi også passe på, at vi ikke bare opdigter historier. Selvfølgelig, jeg har også selv været inde i en fase i mit liv, hvor jeg opdigtede forkerte historier. Selvfølgelig kan man det, men for min skyld er I velkomne i netværket. Jeg synes måske, man kunne tage det op en gang mere til overvejelse. Sådan lød det. Mit lod er jo, kan man sige, også at skulle holde tiden, og derfor vi nærmer os den tid, hvor der ikke er så meget. Så det er to lynhurtige spørgsmål. Det første kommer her, og det næste kommer her. Jeg gør det kort. Mit navn er Christiane Falke. Jeg er pårørende, feminist og rapkæftet. Og jeg synes bare, det er sigende, at der står et helt panel bestående af mænd, der fuldstændig vælger at overhøre, at et panelmedlem våger at sige, når en kvinde begynder at snakke om seksuelle overgreb i psykiatrien, eller før man kommer ind i psykiatrien, og overhører, at det nok bare er historier, der er fundet på. Nej, det var bestemt ikke det, jeg sagde. Ej, det var ikke det, jeg mente. Det var ikke det, du sagde, men du sagde, nu skal man også huske, at det er der mange historier, virkelig, der er. Jo, det ville jeg gerne have mig fraved. Det kunne jeg aldrig drømme om. Det var det, du sagde. Nej. Og jeg synes ikke, at SPOR, de fik svar på deres spørgsmål. Det er simpelthen lodret løgn. Det sagde jeg ikke, og det har jeg aldrig ment, og kunne aldrig drømme om. Jeg sagde, at jeg selv har haft nogle fantasier, der ikke var rigtige. Jeg du sagde, at man skal huske på, at når der er seksuelle overgreb, at det kan være historier, der nej, er opstået. Nej, aldrig drømme om at sige. Jo, det var det, du sagde. Det, der kører jo videokameraer. Det er ikke op til den forsamling at vurdere, hvad der blev sagt. Du ved, hvad du sagde. Du synes og ved, hvad du hørte. Og der bliver vi nødt til at lande det. Det er ikke en diskussion, som vi kan afklare i det her forum lige nu og her.